Marstrand. Og følger jo blot op på en lang række af gode triton-præstationer her de første halvanden dage. Så lad os se her. Mellemtid 57-17. Marius har en tilmeldingstid på 2:00:34, så skal vi bryde de 2 minutter for første gang. Det kunne godt se sådan ud. Stadigvæk lige omkring de 15 sekunder per 50 meter. Han sætter interfrekvensen lidt op her mod 1.500 meter. Må det ikke, det er en mellemtid på 1:26 høj. 1:26:77. Og masser af ben på. Vi får endda en tid omkring de 1:56 lav. Det ser også ud som om vi får AGF-svømmeren August Kirkeby under de 2 minutter. Og også bane 1, Søren Jeppesen fra Herning. Men her 1:56:97. Lad os tolke det som, at Marius Møldrup fra Triton var godt tilfreds med sin tid. 1:56:97, foreløbig bedste tid. Vi går klar til heat nummer 4. Så fik vi 4 heat afsted. Det er altså Triton-svømmeren Marius Møldrup med foreløbig hurtigste tid, 1:56:97. Resultatlisten for 100 bryst herre, det vil sige de 16 svømmere til A- og B-finalerne, har nu hængt i en halv time, så afmelding dertil er nu ikke længere muligt. Og der var ingen afmeldinger, så løbet er hermed lukket. God fornøjelse i aften. Her i 4. heat. Aalborg-svømmeren Søren Willumsen. 25:85. Foreløbig hurtigste mellemtid ved 50. Han fortsætter det gode løb. 28:6 på den anden 50 meter. Og en mellemtid på 54:4. Og det skal siges, at Søren Willumsen har en personrekord på 1:58:61. Han kan jo nærmest basere hjem på 1:04 på de sidste 100 meter for stadigvæk at sætte personrekord, så må det ikke han gøre det. Lige omkring de 29 sekunder her på den tredje 50 meter. Lad os se, hvad det bliver. 29:11. 1:23:59. Det kunne godt ligne en tid omkring de 1:53. 1:52 er nok det, der bliver adgangskravet til B-finalen. Lad os se, om man ikke kan komme hjem. Vinder på 1:38 ned ved 175 meter. Og både arme og ben arbejder. 1:52:22. 1:52:22. Søren Willumsen fra Aalborg. Foreløbig hurtigste tid. Rigtig, rigtig god svømning. Vi gør klar til heat nummer 5. Så fik vi heat nummer 5 afsted. I nummer 5 kan vi specielt lægge mærke til bane 1. Andreas Vestergaard fra hovedstaden, som svømmede en flot personrekord i går på både 400 crawl og i holdkampen. Det er også Andreas Vestergaard, der er med fremme. 26:4 de første 50 meter. Det er dog Herlufsholm-svømmeren Gustav Bækgaard, der er hurtigst ude. Men lad os se. Andreas Vestergaard, årgang 99, over på bane nummer 1.
op mod 100 meter. 26-4, 28-9. Det giver en mellemtid ved 100 meter på 55-44. Andreas Vestergaard har en tilmeldingstid på 1:57.7. Må det ikke, at vi kommer ned omkring de 1:54. Lad os se her. Kan han holde den under de 30, så er vi i hvert fald godt på vej. 29-2. Men Gustav Bækgaard har ikke tænkt sig bare at forære ham heatsejren. De, der har prøvet at svømme en 200 crawl, ved, at den vinding, der ligger hernede ved 175, den er rigtig, rigtig modbydelig. Der er dog ingen, der kan røre Andreas Vestergaard fra hovedstaden. En flot personrekord. 1:53.36. Også et flot personrekord til Gustav Bækgaard fra Herlufsholm. Han svømmer 1:54.19. Vi går klar til heat nummer 6. Og vi har lige et håndboldresultat for de af der følger med i det. Paraguay-Uruguay spillede 3-3. Her i 6. heat. Oliver Markus Meng fra Kvik. 26-49. I heatet forinden var det Andreas Vestergaard. Han vendte jo på 26-42, så Oliver har nok set, hvordan taktikken skal være, hvis man skal vinde heatet. (29-0). 55-5. Andreas Vestergaard vendte på 55-4. Men vi skal ikke glemme, at vi har Søren Willumsen fra heatet forinden, som vendte på 54 sekunder og svømmede 1:52.2. Her på bane nummer 7. Helsinge-svømmeren Mads Sten Petersen tager nu spidsen, svømmer 29:58. Det kunne godt ligne en sluttid omkring 1:54. Ikke helt nok til at komme videre til A- og B-finalerne, men stadigvæk en tid, der er bedre end deres tilmeldingstid. Lad os se. Nu kommer Oliver Markus Meng. Nu kommer Hannibal Stenfoss. Men det bliver Helsinge-svømmeren Mads Sten Petersen 1:54.69. Vi går klar til heat nummer 7. Her i heat nummer 7. Vi har jo 11 heat. Der jagter svømmerne stadigvæk tiden fra 4. heat. Det er Aalborg-svømmeren Søren Willumsen, der har hurtigste tid. 1:52.22. Det kræver en mellemtid her ved 100 meter, i hvert fald omkring de 54 sekunder. Andreas Mortensen var jo tidligere her til formiddag ude i en 800 meter, så han er i hvert fald godt varmet op. Han ligger på bane 3. Bane 4 har vi Michael Terp Olesen. Michael Terp Olesen 28:34 på den anden 50 meter og får en mellemtid ved 100 på 54 sekunder.
3 mand på stribe. Det er jo lige præcis det, svømning handler om. Det er at ligge og kigge på hinanden og finde det sidste ud af armene. Vi vinder ved 1.500 meter. Hvem har overskud? 29.0, 28.9 i splittider, 1.23. Det kan jo godt ligne en tid, der kommer ned omkring Søren Willumsens tid fra 4. heat. Umiddelbart ser det ud som om, at Michael Terp Olesen har de fleste kræfter i behold. Og nu har han også muligheden for at ligge og kigge over mod de 2 andre. Han holder hjem. Michael Terp Olesen fra Esbjerg. 1.52.03. 1.52.03. Skubber altså Søren Willumsen ned på andenpladsen. Og foreløbig førsteplads til Michael Terp Olesen fra Esbjerg. Vi går klar til heat nummer 8. Svømmerne er jo helt med på, at vi skal ned omkring 1.51, 1.52 for at komme i B-finalen. Vi skal endda under 1.50 for at komme i A-finalen, så det er oftest det, der bliver jagtet ved udlægstid. Over på bane nummer 8 her, Christian Holm Jørgensen fra Esbjerg. Har jo lige set klubkammeraten Michael Terp Olesen ligge godt ud, så hvorfor ikke gøre det samme? Christian Holm ude på 26.10. Så vinder de ved 100 meter. Nu har Nikolaj Skelsager fra Slangerup taget spidsen 54-34. Anden 50 meter svømmet i 28-20. Ja, så nu se, Christian Holm Jørgensen trækker i hvert fald over mod højre, det vil sige, at på vej op mod 125 har han godt lagt mærke til, at han var blevet distanceret. Lad os se, hvad han kan hive hjem her. 1.23.57, han har taget spidsen igen. Men nu kommer der rigtig, rigtig god fart på Niklas Brock Thielemann fra Birkerød, som har sat alt ind for at få en heatsejr. Har tænkt sig at svømme 1.52. Det kræver, at han lige kommer hjem på under 28,5. Ja, det gør han. 28.2. 1.52.08. Det er lige præcis 500 del langsommere end vindertiden fra forrige heat, men formiddagens næsthurtigste tid. Så kan man godt begynde at spænde hjelmen. Der skal svømmes rigtig stærkt for at komme videre. 1.52.03 er hurtigste tid. Niklas Brock Thielemann 1.52.08 er næsthurtigste tid. Her hvor vi er i heat nummer 9. Første er de 3 seedede heat. Det er den danske juniormester på 50 meter. Jonas Nervild Kistorp fra Lyngby, der er hurtigst ude, 25.03, som også er formiddagens hurtigste udlægstid. Jonas har jo tidligere svømmet 1.52.08. Man kender mig ham ret, så har han sat et godt optimistisk mål. Nicolas Blanche, som var nummer 4 i går på 400 meteren, har tænkt sig at revancere lidt for det og svømme sig i finalen her på 200 meter. Han ligger på bane 5. Og vi har også den stærke Sebastian Ovesen fra Kvik liggende på bane nummer 4.
Det ser ud som om, at Jonas Kistorp har fået en pose mælkesyre ind i armene her. Nu hvor han vender til de sidste 50. Han er blevet godt distanceret. Første andenpladsen er et opgør mellem Sebastian Ovesen fra Kvik og Nicolas Blanche fra Aalborg. De svømmer begge to 28.0 på den tredje 50 meter, så må ikke vi får en tid omkring 1.48. Sebastian Ovesen trækker stikket 1.48.26, 1.48.65 til Nicolas Blanche. Tredjepladsen i heatet går til Jakob Holst fra Nyborg, 1.51.37. Vi går klar til heat nummer 10. Så fik vi svømmerne afsted i heat nummer 10. Her kan vi lige mærke til bane nummer 3, Markus Krøyer Svendsen fra Kvik. Markus Krøyer er altid frisk på et hurtigt udlæg. Det viste han i hvert fald i går på sin 400 meter. Han har også trukket med frem i feltet, ligger over på bane 3. Dog har vi Frans Johannesen. Frans Johannesen, som tog medalje for seniorerne på 400 meter i går. Det er ham, der er hurtigst ude, 25.33. Så bliver der slappet lidt af. Vi får en mellemtid på 53.1. Det er Markus Krøyer. Og så ved vi, at han plejer at sætte frekvensen op. Det gør han også. Han vil ikke ud og køre duel med de to inde på midterbanerne. Han ligger nok og tænker, giv mig noget en meter eller to. Og vi ved, når både Magnus Vestermann og Frans Johannesen, de sætter benene på, så er det er et nærmest overmenneskeligt tempo. Lad os prøve at se her. Der kommer benene. Men Markus Krøyer holder godt fast. Lad os se, hvad det bliver til. Tre mand, side om side. Det er rigtig, rigtig god svømning af Markus Krøyer. Han holder faktisk. Men det bliver Frans Johannesen fra Esbjerg. Vinder heatet 1.48.96. 800 del foran Magnus Vestermann på 1.49.04. Og Markus Krøyer på 1.49.12. Rigtig, rigtig god svømning. Og nu skal vi ud i 11. og sidste heat. Sidste heat afsted. På bane nummer 4. Daniel Skåning tilmeldt 1.45.47. Daniel var jo ude i hele 4 løb i går. Så han er i hvert fald godt forberedt til dagens dyst. Vi har svenskeren Jonas Holmström på bane nummer 5. Og derudover så har vi Kevin Witt Christensen på bane nummer 3. Anton Bromer over på bane nummer 2 kan også blande sig helt fremme. Vi har rygkortspecialisten Mathias Ryskov fra Kalundborg over på bane nummer 1. Lad os se, hvordan han svømmer, når han har vendt om på maven. Hurtigst ud, Magnus Fallesen. Magnus, der faktisk var hurtigste juniorsvømmer på 50 meter i indledende. Han ligger ud på 53,3 sekunder. Men hvis der er en, der kan finde ud af at svømme de sidste 50 meter rigtig, rigtig hurtigt, så skal vi kigge på Daniel Skåning på bane nummer 4. I går på 400 meteren svømmede han jo sidste 50 meter på 27,5. Så må det ikke også, at han kan hive noget lignende frem. Han svømmer rigtig langt under vandet.
Og så sætter han både frekvens op og sætter ben på. Sidste 25 meter. Nu har jeg lagt mig frem. Tænker Daniel. Ja, det er god svømning af Daniel. 27-4. Også Kevin Witt fra Farm svømmer hurtigt hjem på 27-3. Hele 4 mand under 51 her i sidste heat. Gianna Grillo fra hovedstaden var ligeledes under 51 på 1.49. Lad os se de 8 bedste. Første mand, altså Sebastian Ovesen, 1.48.26. 8. mand i finalen, altså Jonas Holmstrøm fra Helsingør, 1.49.47. Gianna Grillo, 600 fra at komme i finalen, 1.49.53. Sidste mand i finalen, Niklas Brock Thielemann, 1.52.08. Vi siger tak til svømmere, vi siger tak til publikum og trænere. Vi skal bede officials om at samles til et hurtigt møde. Det vil foregå i officials-lokalet. Jeg skal gøre opmærksom på, at løb nummer 20, 100 bryst for damer, nu er lukket. Der var en enkelt afmelding til B-finalen, hvilket betyder, at Anne-Sophie Lindblad fra Vallensbæk nu indtræder i B-finalen. Anne-Sophie Lindblad fra Vallensbæk er med i B-finalen, 100 bryst. Og samtidig er også A- og B-finalerne lukket for 50 ryg for herrer. Det er løb nummer 21. Vi havde også en enkelt afmelding fra B-finalen. Det betyder, at Anders Mogensen fra AGF. Anders Mogensen, du er nu med i B-finalen i 50 meter rygcrawl. Tak for formiddagen. Vi ses i aften. Tak for nu. Den er også 20 år. Ja, John, vil det. Sikrer mig. Yes, I can.